Jeg tror, den første kæreste, man har, vil man altid have et specielt forhold til. Eller sådan en speciel følelse for. Men det gik sådan væk lidt efter lidt. Men jeg kan da også godt stadig mærke, hvis han sidder og flytter ekstremt meget med en pige, og jeg er sådan tæt på, så kan man da godt stadig mærke sig, ej, jeg var ikke engang min og sådan noget. Men det er ikke sådan ligesom før. Overhovedet ikke. Ashes to ashes, changes, moonlight slash you. From nylon to cotton.